Hej til alle jer derude og velkommen. Jeg vil lige indledningsvis præsentere mig her, inden I går i gang med selve kurset, og lige fortælle jer lidt omkring, hvad der venter. Jeg hedder Vibeke Becker, og jeg er uddannet psykoterapeut og pædagog blandt andet. Og jeg har arbejdet i 15 år med ADHD. De udfordringer, der må komme med den diagnose, både med børn og unge, og så ikke mindst forældrene, som jo nok er den allervigtigste del. Og systemerne omkring, kan man sige, hele barnet. Det kan være skoler og klub og bedsteforældre og hvad der ellers må være. Så jeg har egentlig en special viden omkring ADHD og redskaber, og hvad der skal til, og hvad der virker og hvad der ikke virker. Så det jeg ved også, det er jo, at der sidder nok nogle af jer derude, der enten har fået en diagnose til jeres barn, eller har mistanker om, der kunne være noget, måske er i udredningsforløb. Der kan være mange baggrunde derude. Der kan også være nogen, der er startet op med medicinsk behandling. Der kan være nogen, der har noget pædagogisk tiltag i hjemmet allerede. Der kan være nogen, der slet ikke har noget. Og det kommer også an på, hvor jeg er i forløbet selvfølgelig, og hvad det er for en kommune og så videre. Det min erfaring siger mig, det er bare, at rigtig mange af de familier, jeg hjælper, de har det i hvert fald tit sådan, at de får en diagnose, og så bliver de sendt hjem, og så kommer de lidt i venteposition på noget mere hjælp eller på tiltag i familien, og nogen får det, og andre får det slet ikke. Så derfor har jeg lavet den her lille julegave, og jeg håber virkelig, at det ville bare kunne hjælpe en lille smule på forståelse omkring, hvad der sker der egentlig med mit barn, hvordan fungerer det faktisk inde i hovedet, når det er, han bliver for sur og ked af det, eller når han ikke kan overskue hverdagen, eller når skolen ikke rigtig lige kan man sige, når det bliver for svært, eller hvad der må være af udfordringer, I sidder med derhjemme, de er jo meget forskellige. Og det er jo selvfølgelig et generelt oplæg omkring ADHD og ADD, og der er nogle af jer, der har hørt det her før, måske i forbindelse med udredning. Der er også nogen, der sidder og googlet noget, og måske har fundet det alle andre steder, men så håber jeg selvfølgelig, at jeg kan komme med nogle nye input. Så det første del af kurset er sådan meget praktisk. Hvad er kriterierne? Hvordan stiller man diagnosen? Hvad er det, vi vil opleve? Hvorfor er det, I oplever det? Hvordan fungerer hjernen? Og så videre. Ligesom for at få den her baggrund og forståelse på at kunne sætte nogle redskaber i værk, og hvorfor vi gør det. Så den anden halvdel, det er lidt omkring, hvad er det så for nogle redskaber, der kunne virke? Og mange af jer ved det måske allerede, mange af jer har måske allerede prøvet det af, men i hvert fald så håber jeg, I kan blive lidt inspireret. Det her, det er jo selvfølgelig bare en gennemgang, og som sagt, så når jeg har et barn indskrevet, eller i hvert fald en familie i forløb hos mig, så er det selvfølgelig skræddersyet til den enkelte familie. Fordi at når man har set et barn med ADHD, så har man kun set et barn med ADHD, og alle jeres børn er jo unikke, og jer som familie er jo alle sammen forskellige. Så det vil være forskelligt, hvad der også virker. Men der er selvfølgelig nogle, kan man sige, helt generelle ting, vi ved, der giver noget ro for jeres barn. Så jeg håber, det giver mening, og jeg håber, I får noget ud af det. Jeg vil super gerne, hvis det er, at I under gennemgangen af det noterer ned. Noterer simpelthen ned med spørgsmål, og også hvis der er noget, I kan genkende, eller hvad I tænker, det her, det forstår jeg simpelthen ikke, eller hvad der kunne være spørgsmål til redskaberne og så videre, så skriv det endelig ned, sådan så I husker det. Fordi at det her, det er lidt første skridt, kan man sige, det er selve undervisningen her. Og så vil I januar, når julen ligesom har lagt sig igen, blive inviteret til et webinar, hvor at I får mulighed for at stille spørgsmål og også blive sådan mere konkret omkring, hvad er det så reelt, man kan gøre i de givne situationer. Så ja, jeg håber, at det giver mening for jer, og så vil jeg egentlig bare ønske jer rigtig god fornøjelse, og jo også en rigtig dejlig december måned til jer alle sammen. Jeg vil starte med lige at gennemgå, hvad ADHD og ADD egentlig betyder. Det kan godt være, at I allerede ved det, men der kan også sidde nogen derude, og egentlig ikke rigtig helt har fået forklaringen endnu. Det står jo for en mangel på opmærksomheden og en forstyrrelse på hyperaktiviteten. Og egentlig så kommer det fra Attention Deficit Hyperactive Disorder. Og det betyder jo den her med, at der er en mangel på opmærksomheden og en forstyrrelse i hyperaktiviteten.
Og de er ofte inddelt i de her 3 typer, som I kan se, jeg har skrevet hernede. Det her med, at der er noget mere på opmærksomhedsforstyrrelsen, og der kan også være nogen, der er delt ind, at det er mere hyperaktivitet og impulsivitet, de kan genkende. Eller det kan være en kombineret selvfølgelig med opmærksomhedsforstyrrelsen, hyperaktiviteten og impulsiviteten. Hvis I har været i udredningsforløb, så vil I selvfølgelig have fået det her fra psykiateren og også vide nogenlunde, hvad det er. Altså kan man jo også genkende det i forhold til ens barn selvfølgelig. Så det er lidt forskelligt, og nogen, som sagt, så står det her for ADHD, og nogen får kun ADD, hvor de ikke har hyperaktiviteten her. Forekomst og hyppighed går vi videre til, og det er egentlig bare lige til dem, der sådan er interesseret i de her tal. I Danmark, der er jo de her 4,5% af børn og unge, der er mellem 10 og 24, fået diagnosen, og så rammer det omkring 5% af alle børn i verden, og 2,5% af alle voksne. Og så siger man, at der er langt flere drenge end piger, og det er sådan lidt, altså det er jo de her, der er diagnostiseret, det er egentlig ikke sådan, det er. Jeg tror, de kloge tror, det er det her med, at pigerne måske godt kan være de stille typer, og ikke bliver opdaget, og egentlig koper bedre med det, og er derfor ikke blevet opdaget, men har alligevel nogle udfordringer af den her slags alligevel, ikke? Og i voksenalderen, der diagnosticeres der lige så mange mænd som kvinder. Og det kan være, at man som voksen nu her, for lige at køre det tilbage til det her med drenge og piger, og hvem der bliver diagnosticeret, så det her med, at kvinder faktisk, når de kommer op i voksenalderen, og faktisk skal klare en hel masse, både at blive mor og arbejde, og det derhjemme, og det ene og det andet, og egentlig har måske også en efterhånden lidt slidsom hjerne efter mange år med lidt kaos, så kan de ikke mere, og så er det så, at kan man sige, de søger hjælp og bliver diagnosticeret. Så er der i hvert fald nogen, der mener, at det hænger sammen. Det er et biologisk kendetegn, og det vil mange af jer selvfølgelig også have fået at vide ved psykiateren, hvis I allerede har været der. Hvis ikke I har fået diagnosen, jamen så er det jo nok måske noget, der er genkendeligt fra jeres barn, måske hos nogle familiemedlemmer. I hvert fald så ved jeg, når jeg sidder med mine klienter, altså familier med børn og unge, der har fået diagnosen eller har en mistanke om, så har far eller mor også en eller anden formodning, jamen, det ligner jo egentlig mig, eller det kan være morfar, eller der var også ham her, onkel Bent, som ligesom havde nogle af de samme symptomer, som I vil kunne se ved jeres barn eller jer selv. Nogle mener faktisk, det er helt op til 90% arveligt. Så der er en stor sandsynlighed for, at der kan være nogle ting, som ligner nogen fra jeres familie. Og hvad er ADHD så for en størrelse? Jamen det er jo det her med, at det er en funktionsforstyrrelse i visse dele af hjernen, og det forekommer jo i nogle sværhedsgrader, i alle sværhedsgrader, med en glidende overgang til det normale. Så vi vil jo alle sammen kunne genkende mange af de her ting og diagnosekriterierne, hvor man tænker, har jeg så også ADHD? Men selvfølgelig så er sværhedsgraden selvfølgelig markant anderledes med dem, der får stillet den her diagnose. Så ja, når man har ADHD, så er det en udviklingsmæssig mangel i hyperaktivitet, opmærksomhed, impulsivitet, og det vil sige, at de her symptomer, de passer simpelthen ikke til barnets alder. Så det er også noget, jeg vil komme lidt mere ind på her i de løbende slides, men det er også, i hvert fald ved jeg, at til dem, der sidder og måske har nogle børn omkring pubertetsalderen, der vil man nogle gange også opleve, at de rent faktisk, det er der måske de bliver opdaget, det der bliver symptomerne faktisk forværret, fordi at det er der, hvor der lige pludselig bliver det der slip fra, at man faktisk bliver forventet, at man kunne en hel masse, og man burde også kunne dit og dat derhjemme, og man burde også kunne selvstændigt gå i gang i skolen, eller hvad det må være. Der forventes bare en masse af en, når man bliver lidt ældre, og der vil alderen ligesom komme på spil, fordi at hjernen simpelthen ikke er moden på samme måde. Det kommer jeg også til lidt mere omkring senere. Så er der opmærksomhedsfunktionen, og der sidder rigtig mange ting i opmærksomhedsfunktionen, som jeg lige hurtigt vil gennemgå. Der sidder blandt andet humørkontrol, som jeg ved, nogle af jer nok helt sikkert vil have opdaget. Det er her, hvor at jeres barn måske kan blive alt for vred, alt for ked af det. Altså sådan, det bliver sådan helt overdrev, og det er jo selvfølgelig, vi alle sammen vi kan blive meget, meget ked af det, vi kan alle sammen også blive meget, meget vrede. Men det kan også være sådan nærmest fra, vi sidder i grøn, som jeg plejer at sige, har en ganske almindelig hyggelig stund ved spisebordet, til at man faktisk ryger direkte op i rød og bliver meget, meget vred. Eller mega ked af det. Over nogle ting, hvor man tænker,
Okay, det er jo ikke sådan, at hunden er død, eller der er sådan er sket noget voldsomt, men det er faktisk her, det her I faktisk nok kan genkende rigtig meget desværre, fordi det er også her, hvor at det er mega hårdt at være forældre, fordi at ens barn har mega svært ved at styre emotionerne, altså følelserne. Tankeflugt, det her med at undlade at dagdrømme, ja, det kan være rigtig svært at holde opmærksomheden, når læreren snakker, eller når mor og far forklarer et eller andet, og så ryger man simpelthen et andet sted hen, og så er man i en helt anden verden. Det vi sikkert også kunne kende. Og så er der den her med sansefiltreringskontrollen. Altså vi andre kan godt sidde her og snakke, og jeg kan sagtens sidde her og fortælle jer omkring det her på videoen, samtidig med, at der er et eller andet ude her i haven, der begynder at rumstere. Kan jeg faktisk stadig godt holde kontrollen på det her. Det ville jeg have rigtig svært ved, hvis jeg havde en ADHD. Så ville jeg simpelthen have alt for stor en impuls til ligesom at tage det ind og begynde at tænke over, hvad det er, og vende mig om, og faktisk være fuldstændig væk fra min opgave her. Så er der adfærdskontrol, at det her med, at man lige tænker sig en lille smule om, før man handler. Den kan også være rigtig svært, så tit så vil man bare gøre, uden egentlig at tænke så meget over konsekvensen. Det er nok også noget, I genkender. Så er den her motorisk verbal kontrol, altså det her med at snakke eller bevæge sig sådan rigtig meget, eller snakke helt vildt og unødigt, og i situationer, hvor man tænker, det er helt upassende. Det kan være sindssygt svært at styre, fordi det bare kører. Så det er også en del af opmærksomhedsfunktionen. Så er der social kontrol, at man lukker af for andre børn, når det er nødvendigt. At jeg simpelthen faktisk ikke så god til ligesom at aflæse koderne. Hvad foregår der lige her over den her gruppe? Hvad skal jeg sige, når han siger det her? Hvordan kommer jeg ind på dem her, når de nu snakker fodbold? Hvordan kan jeg så gå ind og snakke fodbold med dem? Altså simpelthen de her sociale koder i forhold til andre børn. Det er rigtig, rigtig svært. For nogen, det er ikke alle heller igen, men det er der mange, der oplever. Og så er der hukommelsen. Det er også en vigtig ting. Det kan være sindssygt svært at huske ting, man lærer, og det kan være rigtig, rigtig svært at huske de ting, der er vigtige for ligesom at kunne komme igennem en helt almindelig hverdag eller skoledagen osv. Så er der appetit. Det her med, at man faktisk ikke rigtig kan regulere sult, og man hele tiden sådan ligesom har den her, jeg skal have et eller andet. Man er hele tiden i gang med at sådan skulle trænge til noget, eller synes, man skal have det næste i køleskabet. Det kan også sidde i opmærksomhedsfunktionen. Så er der vedholdenhedskontrol, og det er det her med, at man sidder eksempelvis med en opgave i skolen, eller man får en opgave, mor og far rydder op på værelset, eller det kan være mange ting. Men det er det her så snart, at det ikke er super spændende, det man skal, så det er det med at bevare sin koncentration, det er simpelthen, hvor man bliver ved med at arbejde med det, man har fået opgaven med. Altså det lave stilen færdig, for eksempel. Den smutter hurtigt, og så kommer man til at lave sjuskefejl, og så er man hurtigt færdig. Man holder simpelthen ikke sig selv nakken på det her. Så er der hastighedskontrollen, altså det her med ikke at gøre ting for hurtigt. Altså det er ligesom om det bare lige skal jappes igennem, eller man kommer til at gøre ting halvt, fordi så foregår der en hel masse, og det skal gå hurtigt, ellers kommer man til at kede sig. Så det er nok også noget, I vil genkende. Så er der også motivationskontrol, det her med at også gøre det, der er kedeligt. Den hænger lidt sammen med vedholdenhedskontrollen, den her med, at det her det er godt nok kedeligt, men det skal jo gøres, så det gør jeg så. Den disciplin kan være rigtig, rigtig svær at holde, når man har opmærksomhedsfunktionen, der er forstyrret. Vågenhedskontrol, det er simpelthen det her med, at man med at holde sig vågen, altså mens man arbejder og lytter. Altså nogle de siger, at der er jo simpelthen så meget energi, og de sidder jo simpelthen og dimser rundt og hopper rundt, men det er rent faktisk for at holde hjernen i gang. Man kan sige, at i hvert fald dem, der kender H'et, altså hyperaktiviteten, den her med at være rigtig meget i gang, det er faktisk fordi, man har svært ved faktisk at holde hjernen i gang, og være koncentreret og faktisk være vågen på det, der skal omkring en. Så derfor så er der mange, der ligesom oplever, at man skal gøre noget for ligesom at holde det hele i gang. Ikke? Så det var sådan lidt omkring de her opmærksomhedsfunktioner, og jeg håber lige, I har skrevet ned, imens jeg har snakket, og så kan vi jo tage en snak om det, hvis I har nogle spørgsmål til det. Jeg er sikker på, at I kan genkende noget af det i hvert fald.
Så er der de her, der hedder komorbiditeter, og det er det, man kalder samtidige lidelser, og det vil jo sige, at når I har et barn med ADHD, ADD, så er der ret stor sandsynlighed for, at der følger noget andet med. Og man kan sige, nu har jeg lige listet det op herovre, der er faktisk 85%, der har en anden lidelse, og jeg skal nok komme ind på, hvad det kunne være. Og så er der 60%, der har 2 andre lidelser, og der er 33%, der har 3 andre lidelser. Så det er mere normalt, at man ser det her, end man ikke ser det, kan I se. Ikke? Så det er rigtig ofte, at man ikke kun har ADHD. Og I vil høre lidt omkring, hvad det kan være for nogle lidelser her. Det kan være blandt andet søvnforstyrrelserne. Det her med, at man er rigtig, rigtig svært ved at sove. Barnet er svært ved at falde i søvn. Det er måske også svært ved at blive i søvnen, og det har også svært ved at vågne op, kan man sige. Så det hele den her søvn kan være ekstremt forstyrret, og det er der rigtig mange af jer, der vil opleve. Og måske også allerede bruger kugledyner, melatonin og hvad der ellers kan være af ting, der kan hjælpe søvnen. Så er der angst, panikangst, der er 22%, og der er jo ligesom en grund til, at man får de her komorbiditeter, fordi hvis man så hele sit liv, og alt efter hvornår man er diagnosticeret, så konstant ligesom har den her fornemmelse af, at man faktisk ikke er ligesom andre, eller det ting er svære for mig, og jeg kan faktisk heller ikke helt finde ud af det her med at være social, og hvad jeg skal sige i situationer, eller jeg kan ikke overskue ting, så kan man jo godt forstå, at der kommer en angstdiagnose på også, fordi det kan være frygtelig rodet for en. Så depression lidt i samme dur, som jeg lige sagde med angsten, ikke også? Hvis man hele tiden har en eller anden oplevelse af, at man faktisk ikke rigtig kan klare hverdagens ting, og man er anderledes, og man ikke kan leve op til de voksnes forventninger og skoler og alt, hvad der er omkring en, så kan man jo altså nemt blive meget, meget ked af det, og for ked af det, så det sætter sig til en depression. Så er der også nogen, der oplever indlæringsvanskelighederne, og det kan I jo se, det er helt op til 25-30%, og det kan selvfølgelig også være noget med omkring det, som vi lige snakkede om, omkring opmærksomhedsforstyrrelsen. Det kan være rigtig svært også at holde opmærksomheden på, og simpelthen få noget ind i hovedet, når det er, man så også sidder i skolen. Så det kan være super svært at være på samme niveau som sine kammerater der. Adfærdsforstyrrelse, det er helt op til 60-70%, og det kan man sige, det er faktisk det er en ret stor del. Der sidder måske nogle af jer herude, som allerede oplever, og det kan både være små og store børn, men altså adfærdsforstyrrelse, det er det med, at man faktisk ikke kan finde ud af at opføre sig ordentligt, og forældre, skole, alt hvad der kan være voksne omkring en, har også svært ved at sige, hvordan rammesætter, eller hvordan hjælper jeg faktisk med at ramme ind og lave en struktur, og ja, hvordan er det, man er i verden, ikke også? Og derfor så kommer der tit sådan en adfærdsforstyrrelse med oveni, fordi at de her børn og unge kan have sindssygt svært ved at finde ud af, hvordan man opfører sig, og kommer til at lave nogle rigtig dumme ting. Det er noget, som vi også kommer ind på i forhold til redskaber og så videre, hvordan man også ligesom kan hjælpe dem med at ligesom få reguleret ind igen. Så er der OCD, 5%, det er ikke så meget, men ja, man kan opleve det, at ens barn har de her symptomer omkring en eller anden tvangsadfærd oveni, som også kan være noget kontrol, ikke også, eller hvad det må være. Det er ikke så mange, men jeg har faktisk også stødt på nogle stykker hen ad vejen. Så er der cannabisafhængighed, og der skal vi jo lidt længere op, kan man sige. Men jeg har desværre haft børn og unge, hvor at cannabisafhængighed var et problematik allerede som 12-13-årige, fordi de så også er endt i de forkerte kredse, og så selvmedicinerer de simpelthen på den her måde. Mange af dem, jeg har haft med den her, kan man sige, afhængighed til hash, det har også været udiagnostiserede børn og unge, og mest unge selvfølgelig, fra 14-15 år op, og de røg simpelthen, fordi de giver dem ro. Så det giver simpelthen det samme, som en medicinsk behandling ville have kunne gøre. Så der er masser at gøre her, hvis man oplever det. Så er der bipolar tilstand, og det er der jo så 4%. Mange gange så bliver de 2 diagnoser faktisk også forvekslet. Men der er nogen, der oplever, kan man sige, også at være bipolar, altså med en depressiv, samtidig med ADHD. Og så er der tics og Tourette.
10-15%, at man har et eller andet, man sådan sidder og gør, eller skuldrene, der kører, eller det kan være sådan nogle forstyrrelser der. Det vil I måske også genkende. Og så er der autisme Aspergers syndrom, og det er 5%, hvor man ligesom kan sige, at der er lidt der, som også går ind i det spektrum, der kører på autisme. Så det var sådan nogle af de her komorbiditeter, som nogle af jer måske kunne genkende, og det kan vi selvfølgelig snakke noget mere om, når vi ses på vores live-webinar, hvor I også har mulighed for at stille spørgsmål til de her ting. Så er der lige et billede her af ADHD og hjernen. Og det er egentlig nok bare lige for at fortælle jer lidt om, at de her, der kaldes eksekutive funktioner, det er lidt et dumt ord, men de sidder her oppe i frontallapperne, og det er her, at de selvregulerende funktioner, altså dem, der også laver enhver form for problemløsning, enhver form for planlægning i løbet af sådan en dag, de sidder. Og det er her, du også har kæmpe udfordringer, når du har ADHD. Jeg plejer gerne at sige, at de eksekutive funktioner er hjernens dirigent, altså det vil sige ligesom sådan en dirigent, der står med 2 pinde og styrer et bane, der man når violiner og trommer, og alt skal gå i gang i forhold til at lave den her rigtige melodi, så er det vores eksekutive funktioner, der er dirigenten for os. Det vil sige, hvordan planlægger jeg min dag, hvordan ser det ud efter arbejdet, hvad er det jeg skal, hvad skal handles ind, skal jeg mødes med nogen til kaffe. For dit barn kan det være gymnastikteksten, der skal passe, eller bliver det pakkes, og skoletaske, og legeaftaler, og stil, der skal afleveres, og huske alt, hvad man skal have med, og varm nok tøj. Altså, det er jo alt, hvad der er, der skal planlægges og ligesom struktureres den dag. Det sidder oppe i de eksekutive funktioner, og det er også her, dine barn vil have rigtig store udfordringer. Der kommer jeg lige til at gennemgå dem lidt senere i en anden slide. Og som jeg sagde før, så sidder det i frontallapperne, i pandelapperne, lillehjernen, og det er her, nu bliver det sådan lidt teknisk, fordi det er der, hvor at, når jeg samarbejder med psykiaterne, så er det jo dem, der ligesom, hvis det er, man har behov for at vide lidt om det, hvordan det medicin går ind og virker, så ved man i hvert fald, at de her neurotransmitter, som ligesom laver dopaminen og noradrenalinen, som ligesom er her i frontallapperne, og nu hvis der sidder nogen derude, der ved meget mere om det her end mig, så skal jeg ærligt sige, det er ikke min spidskompetence, men jeg ved, at det er her, man kan sige, at medicinen i hvert fald har sin virkning. Det er simpelthen at gå ind og hjælpe, kan man sige, den her dopamin med at sende de her signalstoffer, som der gør, at de eksekutive funktioner, altså den her dirigent i hjernen, faktisk får en mulighed for at arbejde og hjælpe dit barn med at planlægge sin dag noget bedre. Videre til lidt om hjernen her, fordi den er faktisk også rigtig vigtig, synes jeg. Jeg har lige lavet sådan en lille graf her i forhold til hjernens modning og så alder. Og nu har jeg bare lige sat fra 0 til 16 på. Så er der det, der hedder den neotypiske hjerne, som er min hjerne, din hjerne, alles andres hjerner, som ikke har ADHD, og så har vi kaldt den ADHD-hjernen nedenunder. Og der kan man se, når børnene er helt små, altså fra 0 og faktisk op til 7-årsalderen, der er gabet ikke særlig stort. Det vil sige, det er faktisk ikke alle, der bliver opdaget der, fordi det er helt normalt at være fyldt med energi og lege og være uorganiseret og springe rundt i ting, og at der kan være mange ting. Det er helt normalt, når man er barn, og det er plads til, for man går i børnehave, og alt er godt. Og så det er helt normalt. Så når man sådan ryger op over 7-årsalderen faktisk, og helt op til 16, der kan I se, at gabet bliver større og større, og når man når teenageårene, det var også lidt det, jeg var inde på tidligere, så forventer skole, omverden, forældre, vennerne, altså alle forventer bare noget mere af en, og det er der, det begynder at blive super udfordrende. Også fordi der er nogle hormoner på spil, som man er på vej ind i teenageårene, og oplever faktisk, at de ting, som ens venner, kammerater, de kan, og de ting, der forventes af en i skole, det har man faktisk så svært ved. Så man også nogle gange får skoleværing, og faktisk ikke være sted, eller man faktisk synes, man kan give op, og bare bliver alt for ked af det, eller vred, og så det hele bliver super svært. Det her det er super vigtigt, at jeres børn bliver hjulpet igennem de her år, fordi at det er altafgørende, vil jeg sige, at de får den støtte, der skal til, så de rent faktisk kommer godt ind i deres voksenliv. Fordi det gap, nu har jeg kun lavet den op til 16-årsalderen, men hvis man forestiller sig, at grafen her, den bare bliver ved, så til sidst så mødes de to igen op i voksenalderen. Så hvis man kan få dem over på den anden side, og igennem de her rigtig svære år,
så er der bare rigtig god sandsynlighed for, at det her det slet ikke bliver noget problem, og de faktisk kommer til at have et super godt følelsesliv, arbejdsliv osv. Så det var, jeg håber, jeg giver lidt mening i forhold til den her graf, at I ligesom kan se, hvad det faktisk betyder. Her er lidt mere omkring de her eksklusive funktioner, som jeg også var ved at udtale før. Det var det dirigenten her, jeg snakkede om, som planlægger en dag. Og det kan I jo se her listet op. Det er jo planlægning, overblik, strukturering, organisering, arbejdshukommelsen, det jeg skal hente, og ja, det er også nylige indlærte ting, altså noget man lige har lært, det med at bruge, altså jeg kan lære noget i en situation, så man tænker, det var nok ikke en ret god idé at egentlig råbe det her i den her situation, fordi så kunne jeg mærke, så fik jeg faktisk skæld ud bagefter. Dagen efter det er en ny situation, så den indlærte situation fra dagen før kan man faktisk ikke, eller man kan have svært ved at koble den på den nye situation, så man har ikke den her arbejdshukommelse, eller den her, som man siger, det her det minder om, det er egentlig det samme, det må hellere lade være med. Jeg håber, det giver mening, ellers så må I spørge, når det er. Og det her med at udsætte sine behov, altså impulsen, det er nu. Jeg skal på nu. Ikke? Det her med, man kan ikke sådan lige trække vejret og sige, nu kan jeg lige se, at de andre snakker, så nu venter jeg lige til min tur. Det kan være sindssygt svært. Og så er det den her emotionelle kontrol, vi taler om, med at ikke lade følelserne fuldstændig løbe af med en, men man rent faktisk igen trækker vejret og kan mærke, nu bliver jeg ked af det, man kan faktisk godt lige udsætte det her. Det er også rigtig, rigtig svært. Initiering, det betyder, at man skal det her med at påbegynde en opgave, man skal rent faktisk gå i gang med at lave sine lektier, eller gå i gang med at rydde op på værelset, eller gå i gang med, eller simpelthen skiftet fra, og sådan noget. Det kan være sindssygt svært. Og så er der monitorering, altså det her med at kunne aflæse skiftende situationer. Monitorering betyder egentlig bare at holde øje med sig selv lidt, at man har ikke den her ydre monitorering, eller sådan, man har ikke det her overblik omkring, hvad er egentlig passende i de her situationer. Hvad snakker jeg for meget i den her setting, eller siger jeg noget upassende i forhold til ham og hende her. Det kan være rigtig svært. Og så er der det her med fleksibilitet, altså at man tåler ikke så godt, i hvert fald mange, de tåler ikke så godt, at der kommer ændringer i aftalen. Så hvis vi har sagt, at vi skal til farmor og farfar mandag aften kl. 10, eller det er måske lidt sent, kl. 6, og det så lige pludselig ikke bliver, og vi skal have noget andet i stedet for, eller vi skal ind til Moster Birgit i stedet for, så kan det være et kæmpe issue, fordi at nu er det lige det, jeg havde sat mig selv op til. Så det er at skifte, og bare lige finde ud af, hvad det så er, og hvad betyder det at være over Moster Birgit. Det kan være rigtig, rigtig svært, for det går for hurtigt, fordi hjernen kan simpelthen ikke følge med. Så det er der nok også nogen af jer, der vil genkende. Det er i hvert fald mange af de her børn, jeg sidder med, som har problemer med skiftene og ændringer. Super. Så kan I se, jeg har lavet sådan en lille graf her på en typisk morgen. Jeg ved ikke, om det er en typisk morgen, men i hvert fald et eksempel på en morgen. Hvor at man eksempelvis vågner op, eller dit barn vågner op og har sovet over, og der kan man mærke, okay, nu er jeg sovet over, så bliver jeg allerede en lille smule stresset, og jeg kan mærke, at nu stiger pulsen, og nu skal jeg til at skynde mig, og måske får jeg heller ikke lige min morgenmad. Så kommer man om i skolen, så er der en lærer, der stiller krav, som man måske ikke lige kan magte, fordi at man er lidt stresset, eller faktisk ikke lige kan finde ud af det, eller hvad der må være, så stiger stressen sådan lige en tand op der. Så kan det være, at jeg kommer hjem igen, så er der så nogen, der siger, at jeg skal rydde på værelset, og gør noget, jeg ikke rigtig har lyst, og så kan man stresstærsken lige sådan stige lidt igen. Det er egentlig bare sådan et eksempel på, hvordan man sådan lige kan blive stresset i løbet af en dag, på nogle ganske almindelige hverdagssituationer, og man lige kan sådan mærke, okay, nu ryger jeg sådan lige lidt op og køre. Så den næste graf, jeg vil vise her, det er så denne her graf, hvor at hvis vi har en ganske almindelig dag igen, og det samme sker, altså det her med, at man sover over, en lærer kommer og har nogle krav, man fastholder et eller andet, man ikke er klar til, mor siger, at jeg skal rydde op på værelset, eller hvad der ellers kunne være, så er det fuldstændig samme, kan man sige, graf, det her med stresstærsten, den stiger. Men har man ADHD, ADD, og de her komorbiditeter kan der også være på spil, jamen så kan man sige, så har jeg lagt sådan nogle lag hernede under, for der kan I se, der er faktisk allerede vanskeligheder med at falde i søvn. Så man er faktisk man er sovet super dårligt. Så er der en generel opfattelse af kaos og uforudsigelighed, så hvor man er faktisk op med en hjerne, der bare er helt rodet og helt kaos, og ved faktisk ikke kuk eller bøg. Og så er der en kæmpe stor mængde af sansindtryk, altså stressen
alt kommer jo ind, kan man sige. Så man er allerede der, hvor at man er meget overloadet. Og så kan der eventuelt være den her komorbidtet. Nu har jeg lige skrevet med søvnvanskelighederne hernede. Der kan være noget andet. Der kan også være en angst på spil. Der kan være en depression på spil. Der kan være alt muligt OCD. Jeg skal gøre tre ting, inden jeg kan. Der kan være nogle ting på spil her. Og så begynder en ganske almindelig morgen, som kan betyde, at man sover over, fordi man ikke har sovet godt. Og læreren selvfølgelig stiller krav, man kan ikke magte det, og mor siger bum bum. Så man kan sige, at det her det er bare for at give jer et billede af, at det hvad jeres børn, i hvert fald nogle af dem, der sidder herude bag skærmene, som jeg jo ikke har nogen føling af, kan man sige, på endnu i hvert fald, så er det i hvert fald noget af det, som jeres børn vil kunne opleve. Og hvis I selv sidder og også har de her symptomer, vil I hvert fald også kunne genkende det her med, at man faktisk ikke vågner op på lige stadiet som alle andre. Man vågner faktisk op allerede og har bygget en masse stress fundament op, og så skal der ikke ret meget til, før dagen vælter, eller vælter læsset, eller hvad man vil sige, ikke? Så kommer vi sådan lidt til den anden afdeling her. Hvordan kan vi så hjælpe? Altså det første her, jeg har været igennem med jer nu, det er jo egentlig facts, kan man sige. Hvad er det, der er på spil? Hvorfor er det? Jeres børn oplever de her ting, og sådan ligesom for at få en fornemmelse af, jamen hold op, så kan jeg da godt forstå faktisk, at det kan være svært, når jeg beder ham om, og så videre, ikke? Så det er sindssygt vigtigt, at I som forældre, og ja, egentlig bare alle omkring jeres barn, er klar over, hvad det er for et handicap, for det er det. Det er nogle kæmpe store udfordringer, de går rundt med. Så hvad kan vi gøre mere for at hjælpe? Hjernens belønningscenter er en rigtig, rigtig vigtig del af det her med et redskab, man faktisk kan hive frem. Fordi at man ved, at når man er ADHD, så virker hjernens belønningscenter ikke så godt som alle os andres. Så det her med, at man har den der indre motivation, som man siger, jeg kan jo godt sige, efter en lang arbejdsdag, så kan jeg glæde mig til at komme hjem og få et stykke chokolade og en kop kaffe, eller det kan også glæde mig til, at jeg skal se en dejlig film. Altså det kan være belønningen. Der er også nogen, der har belønningen, nogle med usunde vaner med, at man skal ryge en cigaret, og det kan være en belønning i sig selv. Men de her små belønninger er faktisk noget, vi stiller op for os selv hele tiden. Men når man har ADHD, så er man super svært ved at gøre det. Man kan egentlig godt gøre det, men den tømmes bare rigtig, rigtig hurtigt ud. Så en rigtig, rigtig god idé er, at man faktisk tilfører noget yderbelønning. Hvis man har nogle ting, man ved, at ens børn har super svært ved at klare, så er belønning på den opgave rigtig, rigtig vigtig frem for konsekvens. Jeg vil nærmest sige aldrig konsekvens. Og det er ikke fordi, at man ikke må have en konsekvens ved at gøre nogle ting, men så er konsekvensen måske fravær af belønningen. Og det er helt teknisk, kan det være svært at opsætte sådan et belønningsskema, men det kan vi sådan ligesom tage på live-webinaret, hvis I har noget at spørge om til det. Fordi det er meget individuelt, også hvad der motiverer jeres børn. Og det her, det er jo bare nogle eksempler. Jeg har taget nogle billeder af, hvad der kan være skærmtid. Ikke? Også, at det ikke bare er ubegrænset, men rent faktisk bruger skærmen på noget af det, der motiverer dem super meget, til at gøre nogle ting, der er mindre interessante. Altså mange af de børn, jeg har haft, det har faktisk været sådan noget med faktisk at stå op til tiden og gøre deres ting, inden de skal i skole, så de kan komme ud i tiden og komme i skole til en ordentlig tid. Sådan, så man rent faktisk starter dagen godt. Ikke? Og hvad sker der så, når man gør det? Jamen, så får man et kryds og så videre. Jeg har her et eksempel, meget simpelt eksempel, men det skal faktisk heller ikke være særlig avanceret. Det skal faktisk være, når man laver et belønningssystem, så er hovedregel nummer 1, i hvert fald når man er ADHD, det er, at alle ude fra gaden, som ikke aner overhovedet, hvad der foregår inde i jer, de skal egentlig kunne komme ind og se, nå, det er det her, der er på spil. Godt, hver kryds giver det her, og så hun kan tjene det her på en uge. Godt, jamen det svarer til det her om måneden, det afrejser hver dag efter skole, hvad er det, hun skal. Godt, så vil hun skrive op på sit værelse, så får hun bum. Så altså, det skal være sindssygt simpelt. Det skal ikke være noget, vi kan misforstå, eller noget, hvor at man kan forhandle, eller det er egentlig bare sådan her, det er. Når det så er sagt, så er det ikke bare at sætte sådan et her op, og så kører det. Der er jo en masse forud, kan man sige, forståelse for, hvad er det for nogle kampe, vi tager, hvad er det for nogle opgaver, vi sætter på. Jeg vil jo altid sige, vælg dine kampe. Altså, er det, at hun skal tømme opvasker, hun skal støvsuge, hun skal, og er hun 15 år, hormonerne på spil, det er sindssygt svært bare at komme op og komme i gang og være i skolen, så vil jeg nok virkelig gå i dybden med, hvad er det, der er vigtigt for vores familie og for hende lige nu at lære.
Og jeg får rigtig mange spørgsmål til belønningssystemer, fordi jeg får mange forældre, der synes, det er noget pjat, at de skal betale deres børn eksempelvis. Nu står der penge her. Det kan også være oplevelser og andre ting. Og som jeg sagde, skærmtid, og man kan bruge rigtig mange forskellige ting. Det skal bare være noget, der motiverer dem. Men de synes, det er noget pjat, de skal motiveres for at gøre ting, som man egentlig bare burde. Men man kan sige, på den anden side, vil du gå på arbejde, hvis du fik penge for det. Og lidt derhen af. Altså, men omvendt, så kan man sige, når vi nu ved med det her oplæg, forhåbentlig, at man ligesom bliver lidt klogere på, hvordan og hvor svært det er, og hjernen fungerer på den måde, den gør, indtil vi når op i en alder og bliver voksne, så hvor den igen samles, så handler det egentlig bare om at få jeres børn så godt som muligt igennem det her. Om det så betyder, at de skal tjene deres lommepenge på at gå i seng til ordentlig tid, passe deres aftenrutiner, eller hvad det må være, I sådan finder nødvendigt, så er det faktisk rigtig vigtigt, fordi det er det, der nedsætter konfliktniveauet. Det kan være det, der nedsætter konfliktniveauet, og det vil jo sige også, at når man ikke har mange konflikter, så har man selvfølgelig også et bedre forhold til sit barn, og mange, mange flere fine stunder. Så det er noget af det, som jeg arbejder rigtig meget igennem med forældrene, fordi at når man sætter sådan noget her i gang, så er det ikke bare lige heller, at det bare lige fungerer den første uge. Og tit så fungerer det super godt den første uge, og mindre godt den anden uge, og så evaluerer man, og hvad fungerede ikke, og hvad skal justeres, og sådan nogle ting. Så der er selvfølgelig en del arbejde der, men det er et rigtig godt redskab, og det fungerer rigtig, rigtig godt, hvis man finder noget, der er virkelig motiverende. Og så skal man selvfølgelig kigge på, får barnet en hel masse i forvejen, og du bare sætter noget on top, så er motivationen jo ikke stor nok. Så der er hele tiden, der er mange ting at tage hensyn til, at man laver sådan et belønningssystem. Ja. I kender det nok rigtig mange af jer allerede med skemaer, det kan være whiteboard, det kan være app på telefonen, men det her med, at man rent faktisk laver en struktur, og det bliver visuelt, det vil sige, at det bliver synligt, det hænger måske for hele familien. Og har man nogle børn, der har rigtig svært også ved det her med, det er faktisk lidt pinligt, eller synes, at man er særlig. Så er nogle børn, de er bare sådan helt med på, fint, det er mit system, jeg har kabelprodukt, det kører bare super. Men der er også nogle børn, der synes, det her, det er bare rigtig træls, og man bliver mindet om, at det er en selv, der bare slet ikke kan det. Så er det altid en god idé at sætte det op til familien. For der er jo også nogle andre ting, vi skal huske på, og der er selvfølgelig også gymnastik om tirsdagen, hvor mor skal køre, og far skal det her om lørdagen, og lillebror skal noget andet. Så det der med, at man faktisk får sat det lidt ind, og får lavet et skema til alle, sådan så det ikke bliver helt tydeligt bare på lille Sofie, eller ja, for Frederik, som ikke kan finde ud af at strukturere sin dag. Det gør det i hvert fald lidt nemmere, og lidt mere spiseligt for mange af dem. Jeg har sat en lille time timer på, det er det lille ur oppe i højre hjørne, I kan se, og det er fordi, at mange børn med de her udfordringer har også en tidsfornemmelse, der ikke er så god. Altså de har faktisk ikke rigtig nogen tidsfornemmelse. Så det her med, hvornår der er gået et kvarter, og hvornår der er gået 5 minutter og en time, det kan være rigtig svært. Så derfor kan det også være super svært at komme ud af døren til tiden om morgenen, når man skal i skole, eller til fodbold, eller hvad det må være, eller skal spise om et kvarter og slukke sin computer, og så kan det komme helt bag på en, for man synes lige mor har været der for et minut siden, og så er der faktisk gået en halv time. Så det her med, at man rent faktisk laver et visuelt ur med tid, så hvor at den røde farve faktisk forsvinder. Så den har jeg i hvert fald også haft rigtig, rigtig gode erfaringer med. Så jo mere visuelt, struktureret, forudsigeligt det kan være, jo bedre. Det her med, at man faktisk også får sat nogle regler og rammer op. Nu har jeg sagt nogle gange det her med morgenrutiner, aftenrutiner. Super vigtigt også. Ha' børnene med ind over det, men altid en voksen snak omkring, hvad giver vi os på i sådan en forhandling, hvis man skal præsentere det for et barn. Det vil sige, I ved jo godt, han skal sove minimum 8:30, fordi ellers er han for træt dagen efter. Det vil sige, at så skal vi i gang med aftenrutinen kl. 8, for han kan ligge måske i sin seng 8:30 og slukke lyset. Jamen så er det jo ikke det, du kan forhandle på. Men så kan du måske forhandle på, hvad for en rækkefølge man så gør tingene i. Om det er, at man børster tænder til sidst, eller man får en godnathistorie, alt efter alder selvfølgelig, ikke også? Men om de kan ligge og kigge lidt i en bog inden, eller der kan være sådan nogle ting, man kan få forhandlet sig frem til, hvor de også synes, de bliver en del af at lave den her plan. Men igen, en god idé, hvis det er svært for dem at lave aftenrutinen, en belønning i enden, når de har klaret det. Og igen, det her med også morgenrutinerne kan være lige sådan, for det kan være super svært at stå op om morgenen, og nogle af børnene får medicin, men medicinen skal også lige virke, og så videre. Der kan være rigtig mange ting, der er på spil.
Det er også. Ja. Så har vi kommunikation, som også er en rigtig vigtig del, når man taler med sit barn. Hvordan gør man det? Jeg har lige skrevet nogle ting ned herude, og det er selvfølgelig igen også individuelt, hvad der kommer til at betyde noget i den setting, I sidder i. Men det, som vi i hvert fald ved er vigtigt, det er, at man er tydelig, venlig og bestemt. Så det her med ikke at give børnene 47 valgmuligheder, eller svinge lidt i sin måde ligesom at få bedt om det, man gerne vil have, det er rigtig vigtigt. Så det her med, at vi skal afsted, vi skal afsted kl. 18 eller kl. 19. Det kan man sige, det er nogle meget få valgmuligheder, så kan de være medbestemmende. Sige, okay, jamen, så vil jeg gerne afsted kl. 19. Fint, så tager vi afsted kl. 19. Og så holder man fast i nummer i kl. 19, og så er det det, man ligesom har en plan om. Og det er jo ligesom jeg sagde til jer før, med det her med at give dem noget medbestemmelse, som i forhold til belønningssystemet, så kan man sige, jamen du kan gå i seng klokken det, eller klokken det, eller du kan få lov at få 1 eller 2 godnathistorier, eller vi kan vælge, at din belønning kunne være det eller det, hvad vælger du? Så det er hele tiden den her med at være kan man sige, tydelig, og anvisende i forhold til, hvad I gerne vil have dem til. Det er lidt det, der kommer til at stå nedenunder, som man er anvisende i forhold til, hvad for en adfærd man gerne vil have, og siger det helt klart, så det ikke er sådan noget vævende rundt. Roligt tonefald og undgå vrede. Tit så, hvis man taler i en hård tone, og man er vred, at man er selv irriteret og vred, så reagerer en person eller et barn med ADHD tit med vrede, og så har vi eksplosion. Så jo mere, at man, kan man sige, som voksen på en eller anden måde kan trække vejret og finde roen i den her snak, lige meget hvor irriterende og hvor udmattende det kan være, jo bedre bliver det, og jo mindre konflikter. Men det er også noget af det, som jeg ved er aller sværest. For tit, når man er i sådan en samtale omkring noget, der er svært med ens barn, så er det jo noget, så man stod og sagt det her mange gange, og man har sagt det dagen før, og det er det samme, og man er selv træt og har været på arbejdet, så der er rigtig mange ting, der kan være rigtig svært. Så så jeg siger ikke, det her det er nemt, men jeg siger, det virker, hvis det er, man formår at opretholde det. Så roligt tonefald, træk vejret og anvis, hvad er det, du gerne vil have, at barnet gør. Og det her med, ens kropssprog skal ligesom følge lidt med tonefaldet, og ansigtsudtrykket skal også følge med. Så det nytter heller ikke noget, at man står og snakker lige så langsomt, man står sådan her og snakker lige så langsomt, eller så en stiger det. Altså, det skal ligesom følge med, så man kan ikke rigtig helt få spillet det igennem, hvis man ikke også kan mærke, okay, jeg er rolig. Så det er noget af det, jeg i hvert fald også arbejder med mange forældre omkring, faktisk. Ikke at lade børnene trykke på ens egen knapper, der hvor det trigger, men at man rent faktisk lige træder et skridt tilbage og husker på det, som vi lige har været igennem. Hvorfor er det, at mit barn reagerer sådan her lige nu? Sproglig guidning i forhold til følelser, hvis det var mig, eller så kunne jeg forestille mig. Så det her med, at man faktisk lige anerkender og ser og møder dem. Jamen, hvis det var mig, der havde oplevet det her over i skolen, så kunne jeg forestille mig, at jeg var blevet super ked af det. Hvordan var det for dig? Altså det her med, at man faktisk sætter sig selv i spil, og prøver at sætte sig ind i, hvordan det kunne være at være dem. Så hvis det var mig, der vågnede op og havde sovet så dårligt om natten, så kan jeg egentlig godt forstå, at du bliver presset lige nu. Sådan, så man ligesom er med i den snak på den måde. Ikke? Så er skrevet, at man skal undgå at tale i kapitler og give moralprædikener. Og det er, fordi det kommer vi tit til, hvis for eksempel, at Sofie skal ud med skraldespanden, og hun lovede at gå ud med skraldespanden, og skraldespanden står ved, hvor den gjorde for en time siden, og der har jeg spurgt hende, så kan man godt have en tendens til at komme ind og sige, prøv at høre Sofie, jeg sagde til dig for en time siden, og du har stadigvæk ikke gået med skraldespanden, nu så du igen foran din computer, så var der også i går, da jeg bad dig om det, og for øvrigt også har været sådan hele sidste uge, hvad der sker med dig, og godt klar over, hvor meget din lillebror og mig og min far laver, og bla. Så er man ude i sådan en moralforklaring, eller moralprædiken, og man er også ude i at tale om alt det, der ikke er lykkedes tidligere, og kan du huske, og bla bla. Så det her, det er en overhovedet ikke lystopgave. Det er mega svært. Det kan også være endnu sværere, når man er teenager. Sådan er det også bare at være helt almindelig barn. Det skal man også huske. Men du har et helt almindeligt barn, som også har en udfordring med ADHD, så det er bare endnu sværere. Så det er med, at man lige husker det, og egentlig bare siger det igen. Jeg vil gerne have, du går ud med skraldespanden.
Giv dem 2 muligheder. Det kan være nu, eller det kan være om 5 minutter. Det bestemmer du. Jeg sætter uret, og så vil jeg gerne have, at du går ud med skraldespanden. Eller jeg vil bare gerne have, at du går ud med skraldespanden. Nu har du hørt mig sige, at jeg vil gerne have, at du går ud med skraldespanden rigtig mange gange. Og det er fordi, at det jeg egentlig også ved virker, det er, når forældre praktiserer papegøjesnakken. Så i stedet for alt det her moralprædiken, skælden ud, du burde, så er det her med bare at holde sig til, hvad du gerne vil have dem til. Jeg vil gerne have, at du går ud med skraldespanden. Og det kan man godt være, at man siger det super mange gange, men der er ingen grund til at lave om, og skælde ud, og hæve tone, og nu er jeg snart træt af at sige det, og alt det her, jeg vil bare gerne have, at du går ud med skraldespanden. Jeg håber, det giver mening. Ja, og så opmærksomhed på trykknapperne selvfølgelig. Det her med, hvad er det, der trigger? Ikke også? Hvis jeg siger det her til mit barn, så ved jeg godt, så kan det være en ekstra ting. Og ikke desto mindre noget, vi kan komme til, fordi man bare bliver så træt. Men det er sådan lige nogle kommunikationsråd, og noget, man kan være opmærksom på, og jeg også ved, at når forældre faktisk praktiserer det her, så virker det. Ja, hvad virker mere? Jeg har skrevet lidt mere ned her omkring handicapforståelse og viden. Det er jo det, I sidder og gør lige nu. I sidder og lytter på min gennemgang af, hvad det vil sige at have ADHD. Og det er jo altafgørende for, at man kan bygge noget op, fordi at hvis man ikke har forståelsen af sit barns udfordringer, og har lidt en fornemmelse af, hvad der skal til, eller hvorfor de reagerer, som de gør, så har man jo en tendens til at skælde mere ud, og gøre det endnu værre. Så det er med, at I sidder her og har en forståelse af det, men egentlig også, at skolen, pædagogerne, bedsteforældrene, som jo også er en kæmpe støtte, eller kan være en kæmpe støtte, moster og onkel, som ikke kommer og tror man bare en dårlig forælder, for det ved jeg i hvert fald, at har været et kæmpe issue for mange af dem, jeg har siddet med, at de kan være helt flove, fordi at venner og familie har nogle tendenser til at kigge lidt skævt, og hvorfor sætter du ikke grænser, og du må da også, hvorfor giver du ham egentlig lov til det, eller hvad der kunne være. Men det her med, at man ens omgangskreds og ens selv har den forståelse, sådan så at man rent faktisk får både den opbakning som forælder, men også ens barn får den opbakning, de har brug for. Og det her med, at man husker på, at barnet, jamen de vil altid rigtig gerne opføre sig ordentligt, men som ofte så er det bare rigtig, rigtig svært. De vil egentlig rigtig gerne være de bedste børn, de bedste udgaver om selv, det vil vi alle sammen gerne. Så det skal man huske på, at udgangspunktet er, det vil jeg godt, men jeg kan ikke. Og medicinering har jeg skrevet, 80% af de børn og voksne, jeg har siddet med, har haft rigtig stor glæde af medicinering, og skal nogle gange nogle præparater igennem for lige at finde det rigtige og lidt op og ned og sådan noget. Det styrer psykiateren som oftest selvfølgelig ikke også, men det har de faktisk haft stor glæde af. Jeg har også siddet med de resterende 20%, som jo så ikke har så stor glæde af medicineringen, og faktisk ikke kunne tåle det. Og der er de pædagogiske værktøjer her, vi har gennemgået, og implementeringen af dem derhjemme, altså det her med at få hjælp til faktisk, hvordan sætter jeg det så i gang, og vedholder det, og hjælp til, at mor og far også, ligesom kan man sige, er enige om det, der skal til. De kan stå så fint selv, men det er helt sikkert bedre hjulpet både op i skole og faktisk ud i samfundet, at man selvfølgelig har begge dele, men også kan fint stå alene. Jeg vil også sige, vælger man kun at medicinere, så kan det faktisk heller ikke stå alene. Man skal ligesom have begge ben her, altså af hele den her tilgang til forståelse og redskaber og struktur, og så medicinen. Hvis man har et barn, der tåler det, så er man egentlig super godt hjulpet. Det her med, at man anerkender den positive adfærd, også når det er, at den unge eller barnet bare forsøger at gøre det, men ikke rigtig klarer det, men de faktisk, at man ser, hold op, de prøvede faktisk at stå op, de gjorde rigtig meget her til morgen, og det lykkedes ikke, eller de prøvede faktisk at gå i gang med at rydde op på deres værelse, det lykkedes så ikke, de gik så i stå undervejs, men ved du hvad, de gik i gang, og det er det. Fokus på, at de gik i gang, fokus på det, der lykkedes, skide godt, jeg kommer og hjælper med resten. Så det der med, at man hele tiden ligesom har den der positiv hat på, det er kæmpe støtte til dit barn. Og så det her med, at man ved, at de kan svinge super meget i funktionsniveau, altså det vil sige, at man ikke bruger det mod dem, altså det mener jeg egentlig, at nu kan vi tage eksemplet med at rydde op på værelset, at dit barn i dag klarede bare helt fra A til B og gå igennem værelset, og alt er ryddet op, og det beskidte vasketøj ligger ude i kurven, og alt er sat på hylder, og det er super. Og til ugen efter, eller dagen efter, hvor de så skal rydde op, og så lykkedes intet. Så i stedet for, at man sådan bruger det imod dem, nu kan du godt se, prøv at det gik lige så godt i går, og hvorfor er det, du ikke gør det samme i dag? Altså, du klarede det jo så godt, så jeg ved jo godt, du kan.
Der skal man bare huske på, at ens barn svinger rigtig meget funktionsniveau. Så den ene dag, det de kan, er bare det de kan, og det skal de have kæmpe cadeau for. De skal ikke have et nederlag på det, at de så ikke kan dagen efter. Fordi så kan man sige, så det er næsten lige så godt at smide det her i skraldespanden, man har givet dem positiv feedback på dagen før. Jeres børn vil helt sikkert, eller mange af jeres børn vil helt sikkert have hørt det her om fra skolen. For mange af lærerne, de kan simpelthen have svært ved at sige, jamen, i går sad du og regnede det her ud og kunne sidde på din stol, eller der tog du den her opgave i snuptag, og i dag, der kan du ikke gå i gang med den. Så mange af dem vil have hørt det her, og det er et kæmpe nederlag, når det bliver brugt på den måde. Så hjælper det jo selvfølgelig også, at I har som forældre, eller du har, jeg ved ikke hvor mange der sidder bag skærmen og lytter, I har nogle læs af på, altså hvem er der lige til os bare at sige, at det hele det er bare noget pis, og jeg orker faktisk nærmest ikke en dag mere, og jeg føler mig som en dårlig mor, eller det her det er så hårdt, eller man bare har lyst til at sidde og græde, fordi det er simpelthen så benhårdt det her. Og nogen mere end andre sidder i noget, selvfølgelig også alt efter, hvad for en familie man har, og nogen har også flere børn, der har de her udfordringer. Så det her med, at man har nogle læs af på, at man har en fri aften, og kan få, hvor bliver man selv fyldt op, hvor får man selv energien tilbage, så man kan gå hjem, fordi at være forælder er en ting, og det er benhårdt i sig selv, men når man har et barn med de her vanskeligheder, så skal man jo ikke kun være forælder, man skal faktisk også lidt have pædagoghatten på. Så det er dermed virkelig, altså ikke bare være sig selv og kunne gøre det, man lige synes, men hele tiden være forud, og hele tiden, hvad sagde jeg der, hvad skal jeg sige her, nu ved jeg godt, at jeg skal i en svær situation, hvad kunne virke her, og sådan nogle ting. Så det er benhårdt, og meget vigtigt, at man har et sted at lade op, og et sted at læse af. Og så har jeg så også, det startede lidt med at sige det her med handicapforståelsen, at de voksne, altså alle lærer omkring, altså alle børn, og søskende for den sags skyld, omkring barnet, har en forståelse af, hvad vil det sige at have et barn i min klasse, der har ADHD, hvad vil det sige om i klubben, hvad vil det sige hjemme, når vi sidder ved middagsbordet, hvorfor er det, han må gå 10 minutter før vi andre, hvorfor, altså det her med, at man hele miljøet omkring jeres barn, de forstår, hvad der er på spil. Sådan så, at de ikke hele tiden skal have så mange dunk oven i hovedet, for det er faktisk i bund og grund. Det handler om, at lave så godt et miljø til dem, så de kan få en masse gode oplevelser, og en masse gode stunder med jer, og en masse god selvværd og selvtillid til at gå ud i livet på, og i verden på. Så det var faktisk tak fordi, at I lyttede med. Jeg ved, at for nogle af jer, der har I hørt det her før, jeg ved for nogle af jer, der er det her nyt, og jeg håber, I har taget nogle noter her hen ad vejen, og ellers så spille det af igen, og så få skrevet ned spørgsmål dertil, eller hvad det må være, fordi jeg inviterer jer ind til et webinar, hvor at, der ikke vil blive så meget undervisning, fordi det har I jo fået her, men hvor det mere kommer til at handle om, hvad er det for nogle genkendelige ting, hvor I henne, er der nogle spørgsmål til det her, I har hørt, fordi at, så er der egentlig bare mulighed for ligesom at kunne uddybe noget mere omkring det her, som jeg har gennemgået. Så jeg håber, at I har fået noget ud af det, og så håber jeg på at se jer på webinaret, og så vil jeg bare sige tak, fordi I lyttede med. Hej igen.